Men den består af en temmelig meget tekst. Der er 130 sider, som alle sider ser ud som det her. Det er meget korte sætninger, og hver sætning er taget fra dansk ordbog, som Gyldendal har udgivet. Jeg tror, at de fleste har den stående derinde. Det er en lille røde ordbog. Ja, den røde ordbog. Dansk ordbog. Og for hver, eller for nogle af opslagene, det er ikke for hvert opslag, men for hvert opslag er der en forklaring på, hvad ordet betyder. Men ved nogle af dem er der et eksempel på, hvordan ordet kan anvendes. Og det er så de eksempler, de kaldes sprogbrugseksempler, som jeg har kronologisk efter, hvordan alfabetet nu er kronologisk, så dem har jeg samlet i den her bog for at lave et portræt af det danske folk, måske.